Er der for lidt aktiviteter for unge i Ishøj? Eller er der måske for mange krimier på biblioteket? En ny udstilling på Ishøj Bibliotek skal få borgerne til at give et bud på fremtidens Ishøj. Jamen, her i baggrunden der ser vi en udstilling, der er kommet på biblioteket, som er en udstilling, der skal få borgerne til at sige, hvordan de vil have, at Ishøj skal være i fremtiden. Og det kan handle om kultur, det kan handle om boliger, det kan handle om sundhed, det kan handle om alt, hvad man har holdninger til. Så det er sådan en måde at komme i dialog med borgerne. Ikke bare ved at vise en udstilling, men en del af udstillingen er simpelthen, at man skal sætte sine egne sedler på billederne og sige, hvad man mener og hvordan man synes, det skal være i fremtiden. Ideen til udstillingen startede på Kulturnatten, hvor borgerne også kunne give deres mening om fremtidens Ishøj til kende. Og da aftenen blev en succes, besluttede man at fortsætte udstillingen. Ja, altså det koncept, vi har her, er sådan nogle hot og not sedler, som man kender fra ugebladet og sådan noget. Hvor man med røde sedler kan markere, hvis man er utilfreds, eller der er noget, man ikke synes skal være på den måde, eller et eller andet. Og grønne sedler er så de positive sedler, hvor man kan sige, hvad man gerne vil have mere af, hvad er gode forslag, det man gerne vil foreslå, der skal være en del af Ishøj i fremtiden. Så på den måde kan man med en kort kommentar og en grøn og rød seddel skrive noget på, og så sige, hvad det er, man synes, Ishøj skal være i fremtiden. Hele december kan man finde udstillingen på biblioteket, og i de nye år kommer den til at gå på omgang mellem blandt andet skoler, dagcentre og idrætscentre. Vi vil jo gerne høre, hvad folk synes og hvordan det skal være i fremtiden. Og i stedet for, at det kun sker igennem, at man kan skrive et læserbrev, eller man kan være med til en borgerhøring med de mere traditionelle midler, så prøver vi her på sådan et alternativ måde at få folk i tale. Og vi sørger selvfølgelig for, at de bud, der kommer, også bliver formidlet til de rette kanaler. Det vil sige, hvis det er kulturområdet, så vil de høre de bud, der er kommet på det område, eller hvis det er noget til lokalplaner og sådan noget, så vil det indgå i de overvejelser, der kommer fremover i forhold til kommunens udvikling.